Det er vigtigt, at du forstår, at du også har et ansvar. Du er en god dreng. Men du svigter os. Det gør ondt at se, hvor uambitiøs du er. Hvorfor må jeg aldrig komme med? Det skulle da være underligt. Altså, du bruger så meget tid på at køre racerløb, uden at se det. Jeg har aldrig haft lyst til at være racerkører. Jeg har haft den samme opbakning på min far, så var jeg sgu gået hele vejen. Hvorfor mor er ikke kommet nu? Hvorfor? Hun har ikke lyst til at se sin søn tage i bilen under racerløb. Hvad sker der? Jeg kan ikke tage, hvis ikke du lukker mig ind. Du er en god dreng. Du svigter os.